Hej og velkommen til LTU. Her går der en masse elever fra andre lande, altså en såkaldt modtagerklasse. På LTU findes der en såkaldt modtagerklasse. Modtagerklassen er fra 14 og 25 år og et tilbud, der omfatter undervisning og integrationsrelevante aktiviteter. I modtagerklassen er mange elever fra forskellige steder i verden og med mange forskellige historier i bagagen. Herinde har vi en modtagerklasse, og vi har lige fået lov at stille Lars, læreren derfra, et par spørgsmål. Lars, hvad synes du om at have en modtagerklasse? Jamen, jeg synes, det er meget, meget anderledes end at have i 10. klasse. Altså, det, der er så anderledes, det er, at rigtig mange af dem mangler en mor og en far. Og det betyder, at rigtig mange ting i hverdagen er svære for dem. Så når de kommer her på skolen, så vil det, der måske ikke fungerer så godt i hverdagen, det vil fylde enormt meget. Så det er man også nødt til at bruge tid på og få fundet ud af og få løst, så det fungerer bedre. Så ofte så bliver der arbejdet måske sådan fagligt halvdelen af tiden, og så den anden halvdel af tiden, det kan gå med at løse problemer i forhold til breve fra kommunen eller breve andre steder fra, som de er nødt til at have hjælp med at få oversat og få forstået med indholdet. Ja. Synes du, det er sværere at have en modtagerklasse end en normal klasse? Nej, jeg kan rigtig godt lide det. Nej, nu måske også fordi jeg selv har børn derhjemme, hvor jeg synes faktisk det der med, at det er som om, at de mangler forældre, og det kan jo så ikke være os, men altså den der opmærksomhed på i hvert fald, at rigtig meget af det, der er udfordrende for dem, det er ting, som børn med en mor og en far, som er født og opvokset i landet, kan løse for dem. Det er der ikke her. Der er jo måske engang en mor og en far, faktisk. Ja. Ofte. Men samtidig så bliver jeg lidt ked af, hvis jeg når så lidt fagligt. Men det må så komme hen ad vejen. Jeg tror, det er rigtig vigtigt altså, at så sige, det tager tid, hvis man for eksempel kommer til Danmark med en ikke sådan enormt god skolebaggrund, og man er en 16-17 år, så er der utrolig meget fagligt også, man skal nå at lære, samtidig med, at man skal finde ud af det der med at få hverdagen til at fungere. Og der er det bare, jeg tror, at man må sige, det tager bare, de bliver bare noget ældre, inden de for eksempel kan gå i 10. eller inden de kan komme videre på en ungdomsuddannelse. Det er alt andet lige, selvom man håber på det, så det der med, at det kan gøres på et år eller 2, og så kan de straks komme videre i systemet, det holder sjældent stik. Ja, super. Mange tak for det. Tak. Vi har lånt Amar inden for modtagerklassen for at interviewe ham om, hvordan det er at være flygtning fra Syrien af. Hvor er du fra? Jeg kom fra Syrien. Hvor længe har du været i Danmark? Jeg har levet i Danmark i 1 år. I 1 år? Og hvordan har du det i Danmark? Det er okay. Så du synes, det er fint at være i Danmark? Det er fint, ja. Okay. Altså, du er glad for at være her? Ja. Hvorfor er du i Danmark? Because I have a work in my country. Okay. Why did you specifically choose Denmark for family? I don't know. So you just chose a random country? Yeah. Okay. Hvordan kom du herhen? Fra Syrien til Libanon. Airplane. Fra Libanon til Egypt. Aeroplane. Fra Egypt til Libya, aeroplane. Fra Libya til Italy på båd. Ship. Ja. Fra Italy til Danmark på tog. Italy, France, Belgium, New Zealand, ja. Germany. Okay. Og hvorfor forlod du Finland? It's 2 reasons. The first one for I don't want to be soldier with anyone.
The second reason, because my father, he said that I have to leave my country. Okay. Vi har nu taget læreren fra den anden modtagerklasse ved siden af. Hvad synes du om at have en modtagerklasse? Det synes jeg er rigtig godt, og det har jeg det godt med. Det er sådan, at jeg har alle i modtagerklassen, alle elever, og i øjeblikket har jeg hold 1 i matematik, men jeg har den også 1, 2, 3 og 4 i dansk, og det er de 2 fag, jeg kører hele tiden, ikke? Men modtagerklassen er meget forskellige, så mange gange så kan det være svære ting i matematik, det kender du selv. Det kan være svært at læse den for det, så derfor er det der hold, det er et begynderhold, der er. Men man kan godt have nogen, der har gået i skole længere tid, som ikke lige er på samme trin. Men jeg kan godt lide det på den måde. Altså, synes du, det er sådan sværere at have en modtagerklasse end en normal klasse, ved jeg ikke, om du har? Nu kan du se, at jeg er en gammel fyr, så jeg har prøvet det i mange år. Og så er jeg også jeg laver også noget med Tech 10 her på skolen, så jeg kender godt. Men jeg synes ikke nu, det gjorde jeg i starten, der synes jeg, at det godt kunne være sværere. Sådan, hvis det er det, man skal, ikke? Altså, men det synes jeg ikke nu. Nu synes jeg, det er hyggeligt at have den, fordi hvis man gider at lave noget, så kan man rykke hurtigt frem i matematik, ikke? No. Så sådan er det. Super, tak for det. Det var så lidt.